Yes, jamen, mit navn er Thomas Kort Hansen, og jeg er partner og medejer i eTakeaway. Og det er min filmbror i Kopi, Ulrik. Og vi vil allerførst sige tusind tak til Dips for at lægge lokalet til her. Det synes vi er super flot, og for at Springfield har taget os med til i dag. Det er en skøn lejlighed, der er med til lige at præsentere, hvem vi er og hvad vi går og arbejder på. Og allerførst så vil jeg lige høre en gang her ved håndsoprækning, hvem der har hørt om eller kender eTakeaway på forhånd. Så lige har en idé om det. Og så kan jeg jo samme hånddrag lige spørge, hvem der har hørt om Just Eat. Der var et par hænder med, så der var lige et par stykker med. Og så har vi nu lige afdækket faktisk, hvem der er på vores marked. Udover os og Just Eat, så er der i store træk her i Storkøbenhavn Room Service. Og så er der nogle andre få spillere, men når vi snakker nu her fra web til mobil, så er det ligesom afgrænset til os tre spillere og aktører. Og overordnet så står det jo her, det er jo bestilt valg på nettet, og vi samarbejder med 150 restauranter og overvejer nu, eller er i gang med at gå fra web til mobil. Så vil jeg give ordet videre til Ulrik. Ja, jeg er så kopien eller tvillingebroren Ulrik, og vi har drevet virksomheden i fællesskab siden 2003, hvor vi startede op. Thomas han havde et ophold i Singapore med hans studie, kan mærke, hvor han lærte en del om e-business. Det er så en små 10 år siden, og fik ideen til konceptet, og vi har så drevet det siden 2003. Vi betragter det lidt som en oplevelse, både at være en del af det, men også at kunderne skal få en god oplevelse, ikke bare at få noget at spise. Det er jo i princippet et rimelig simpelt koncept. Altså det er et spørgsmål om at bestille noget mad, og så skal det ellers på hurtig og let vis bringes fra A til B ud til kunderne. Vi lever tilfredse kunder og sætter selvfølgelig også en ære i at køre efter et højt serviceniveau og kvalitet med fokus på de områder. Den overordnede gennemgang herfra skitserer det op. Der er en meget kort introduktion. Så vil vi kigge lidt på vores forretningssats og området der. Lidt kort info om vækst og udvikling fra vores side. Og så afslutningsvis vejen frem til en mobilløsning, som er derfor vi er her i dag. Helt ordnet, så har vi fokus på det lidt mere eksklusive restaurantmarked i Storkøbenhavn, Nordsjælland, hvor vi har tilkoblet vores eget logistikmodul, har en 10-12 biler, som håndterer alle de daglige ordre ud til kunderne. Det er en lille familieejet virksomhed. Vi er 3 brødre, der står bag. Og i dag har vi i rundtal ca. 50.000 privatbrugere og 2.000 virksomhedskunder registreret på systemet. Vi samarbejder med ca. de her 150 restauranter og nogle enkelte pizzerier. Et område, vi begynder måske at udbygge en lille smule yderligere. Der er en konkurrent, der har tjent nogle gode penge på den del af casen, så vi vil holde fast i sådan lidt det høje kvalitetsniveau. Så det bliver nok noget i retning af noget top 3, hvor vi målrettet går efter dem, vi vurderer de bedste inden for det område, for at holde den røde tråd. Det er også. Vi er rimelig bevidste om vores egne kompetenceområder, og har derfor undervejs også forsøgt at outsource de dele af forretningen, som vi ikke selv ved ret meget om, og det er i hvert fald alt, hvad der har med programmering at gøre. Vi er inden for en e-business, det er lidt sjovt, der er ikke nogen af os, der rigtig har nogen baggrund for det, men vi har egne programmører, som har stået bag hele udviklingen af sitet fra A til Z, og i forbindelse med mobilløsningen har vi jo også fundet en rigtig god samarbejdspartner, der tager sig af den del af forretningen. Det er det næste skridt, og vi har i den forbindelse også valgt at bruge den her mulighed, fordi der er så mange gode synergier mellem en mobilløsning og så det, der foregår
på hjemmesiden, nemlig det her one click, og så skal du helst være rimelig langt i bestillingsprocessen, så vi har været heldige at kunne kombinere udvikling af mobilløsningen med en update og et facelift af hele vores website, og så vil blive lanceret i samme opdatering. Så vil jeg give ordet tilbage til min bror. Yes. Lidt om forretningssans. Og hvad der er vigtigt for os. Vi har igennem årene sådan gået målrettet efter at vælge både restauranter og samarbejdspartnere omhyggeligt, og det er for at blive op til det her høje kvalitet og serviceniveau. Og samtidig med, så går vi også meget op i at være en neutral formidler, så vi er altså ikke ude sådan og decideret og lave en analyse og fravælge nogen på forhånd, men vi tager sådan hvad folk anbefaler osv. Man holder fast i, at de skal være seriøse, men vi er neutrale formidler, for i sidste ende er det jo det, kunderne har lyst til at bestille, og der er forskellige præferencer. Og i samme åndedrag er vi så også meget fokuseret på at følge de forskellige trends, der er af populære madtyper, sådan noget som Stix eller som sushi har jo været i kraftig fremmarch, så vi har et stort og godt samarbejde kørende med hele Stix i sushi-kæden. Og her i de seneste par år, så er noget som raw food og smoothie og al den type mad er jo også kommet kraftigt på fremmarch. Sund mad, så selv forældre, der var meget på sport, at takeaway er altså også blevet mainstream. Vores fokus har altid været, at vi er jo en e-business selvfølgelig på www og alt stadig, men næste skridt, og det er jo også det vi har gang i nu, er jo så på mobilen, og ligesom Bo var inde på, så sker der jo stille og roligt en sammenkøring af de to enheder. Og det er jo super spændende at være med til. For bare få år siden, så havde man indtrykket af, at det kun var internettet, at vi kunne formidle vores ordre på, og nu har vi jo et helt nyt produkt og service, nemlig mobilen, og det glæder vi os rigtig meget til at se. Og i den forbindelse så holder vi også fast i at skabe en brugervenlighed over for kunderne, og det er jo klart, at hvis de kan bestille undervejs, eller hvor de end befinder sig, så kan vi den vej også få nogle loyale kunder og forhåbentlig mange flere. En væsentlig forudsætning for at få succes er jo selvfølgelig også mange af de ting, som Bo har været inde på. Det kan være lidt tungt og lidt langhårdt, men jeg kan så sige det positivt, når man først har taget stilling til alle de her ting, og været alle de her forskellige regler og krav igennem, og det er lanceret, så kender de fleste også den her med, at kunden accepterer handelsbetingelser. Det er jo ikke alt, der læser det igennem, men når man først får alt det på plads, så er man også rigtig godt gearet til at få rigtig mange kunder igennem. Af samme årsag valgte vi også, som de allerførste faktisk inden som en madportal, at få e-mærket tilbage i 2003. Og for at kunden, at vi ikke mister nogle af de der 70%, der blev nævnt, så har vi også booket op med Dips og har en premium løsning, hvor vi tilbyder samtlige betalingsformer. Noget, der er væsentligt for os, og det hvor vi faktisk har fundet ud af, at vi måske er mest kendt gennem årene, det er inden for virksomheder. Det er sådan lidt de private brugere, vi ikke rigtig har, spenderet flere millioner på at tiltrække endnu i hvert fald. Men B2B er super godt for os, fordi det giver en stor stabilitet i vores daglige drift, planlægning af orderflow, fordi der er rimelig faste rutiner for, hvornår man bestiller og hvem der er på overarbejde, så fremdeles. Og de har en kreditordning, de har åbent 10-22 alle uges dage, levering inden for alle åbningstider. Og vi har nogle gode faste samarbejder med nogle af dem, der nævnte Ebbe Møller og Plessner og Price Waterhouse, så fremdeles. Og når de er gode faste kunder hos os, så er vi sikre på, at så er der også plads til, at vi kan få fat i rigtig mange flere privatkunder. Og vores fokus er jo, at kunden har altid ret. Det er kunden, der bestemmer. Og det vil sige, at vi er ikke lidt styret af profit. Det kan vores årsregnskab først på års bekræft. Og vi går som sagt ud og vælger vores restauranter sådan med omhu. Og prøver stadigvæk at holde fast i, at vi er objektive eller neutrale på den måde, at der skal være et stort og bredt udvalg af restauranter i den ene ende. Og så er det jo vigtigt at være på forkant med de trends, der nu er, og tilbyde de produkter, som kunderne efterspørger, eller som kunderne måske ikke engang er klar over, de efterspørger endnu, at det er det, vi skal være på forkant med. Og der kan man sige, at nu sidder vi her og har
snak og planer om en mobilløsning, og det er jo ganske få, der faktisk måske er klar over, hvor smart og lækkert det faktisk er, før at hele løsningen ligger der. Så det er det næste store for os, det er at bestille mad på mobilen. Og på videre til vækst og udvikling. Ordet videre til min bror. Yes, vi har også fået fokus på hvad skal man sige, indtjening gennem årene. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi i opstartsårene selvfølgelig som mange andre virksomheder har haft nogle store initiale investeringer, sådan både til udvikling af sitet og få det hele op at køre, få gang i hjulene og få nogle kunder i butikken og gang i omsætning. Så vi startede ud i januar 2003, som det ses der helt nede ved tæt på 0. Og så har vi så ellers haft en løbende, jævn, organisk vækst gennem årene, hvor vi har, hvad skal man sige, i og med at vi har været et familieforetagende, så har vi været heldige at kunne få lidt opstartskapital hjemme fra forældrenes side, men det har jo så ikke medført de helt store markedsføringsmæssige tiltag, i millionklassen i hvert fald. Derfor har vi så ikke haft hvad skal man sige, væksttal på flere 100%, men vi har haft en organisk penge og jævn vækst på cirka 25% årligt fra starten af. Det vi forventer og ser meget frem til at se effekten af med sådan en mobilløsning nu, det er nogle årlige væksttal, måske helt op i omegnen af de her 30-40%, og hvor stor en andel af selve mobilomsætningen så kommer til at udgøre af vores totale omsætning. Det kan vi jo kun et eller andet gisne om, men der har jo været forskellige tal frem på tavlen her i løbet af i dag, hvor der er nogen, der ligger op på 5-10% på nuværende tidspunkt. Vi tror også på, at det er et tal, der kun vil vokse og blive større og større i fremtiden. Det var meget kort om nogle enkelte væksttal. Så er der så det afsluttende punkt, vejen til selve mobilløsningen. Yes, og der kan jeg indledningsvis sige, at det her, det siger jo mere end rigtig mange ord. Det er sådan de første konkrete udkast, der er lavet, og som Anders og Springfield vil komme ind på her lige efter. Men det er det nye layout og design til, hvordan man let og elegant på mobilen, om det er Android, eller det er iPhone, eller webapp kommer også, så kan man gå ind og med få klik bestille maden, og vi vil også tage udgangspunkt i et kort, så man kan se, hvad der ligger i nærheden af, hvor man nu står fysisk med sin mobil. Hvorfor mobilen? Det har der været flere forskellige oplæg omkring, også på Springfield, men det er klart, brugeradfærden og de trends, der er i markedet, det tilsiger jo alt, at det er den vej, man skal gå. Og så er det også innovation, som er en af vores grundlæggende som e-business, så er det altså utrolig vigtigt, hvis man vil overleve på lang sigt og være innovativ og på forkant med udviklingen, så har vi også fået henvendelser fra brugere, der har undret sig over, hvorfor vi ikke har en mobilløsning, eller om det er noget, vi får. Og det er jo klart, det er jo også kraftigt til at gøre noget ved det. Og som jeg også lige kort nævnte, så er det jo væsentligt at sikre en fremtidig vækst, og det tror vi 100% på, at det er den her vej, at vi både har vores website selvfølgelig, men også en mobil platform til at få de nuværende kunder over og tiltrække rigtig mange nye. Så er der hvorfor Springfield. Det kan man sige, at vi har været i dialog med flere forskellige, og mange har også henvendt sig selv, og det er helt tilbage fra 3 år siden, og der var vi nok bare ikke lige klar til at være økonomisk, eller vi havde ikke lige set lyset endnu. Men med de forskellige møder og dialoger, vi har haft, der var det rimelig åbenlyst til sidst, at Springfield var den rette partner for os, kvæg deres erfaring ved en stor international spiller som Vodafone, deres viden, som hurtigt lyst igennem på de møder, vi har haft, en fleksibilitet. Vi har vores egen programmør fastansat, og det var ret væsentligt for os, at han også tog sig så meget af det tekniske, som vi kunne få ud af ham, sådan at han blev brugt konstruktivt i processen. Og det har vi haft en rigtig god dialog omkring. Økonomisk fandt vi også en fornuftig løsning på hele projektet, og den succes, vi regner med at komme ud af det, vil både komme os og også Springfield så godt, og det er forhåbentlig et langsigtet samarbejde, vi er i gang med at kickstarte.
Og nu har jeg jo selv mødt nogle af personerne, at den kemi, vi har haft fra starten af, det er utrolig væsentligt for os, at den klikker. Og den sad lige i skabet fra første møde, og yes, det er derfor, hvis I går og overvejer det, at I selvfølgelig skal booke op med Springfield også. En sidste væsentlig ting også, som viser noget af det, der sker af sådan nogle partnerskaber, når man begynder at lave forretning sammen, det er, at Springfield de har leveret varen med hensyn til den mobile platform, og det vil sige in-house. Og så har vi også via blandt andet deres grafikere fundet ud af, at det var et super lækkert layout, de lavede, og vi har sådan selv gået og overvejet, at det var måske ved at være på tide, vi også lige fornyede os på vores website. Og vi har simpelthen brugt anledning til nu at lave et komplet facelift og redesign for at bevare en rød tråd mellem den mobile platform, vi lancerer, og så vores website. Og det er jo en af de super dejlige spillover-effekter, der kan komme af sådan et samarbejde, at vi udover at have en mobil løsning klar og inden længe, at så får vi også noget synergi ud af at kunne bruge noget netværk den vej igennem og forny vores hjemmeside. Så den regner med, den er på beding her inden for kort tid. Så det er faktisk første gang, vi bliver præsenteret live. Så yes, Springfield er indtil videre i hvert fald det rette valg for os. Og opsummerende, mål og resultater går hånd i hånd. Hvad opnår e-takeaway med en komplet mobil løsning? Det har vi allerede været lidt inde på. Vi vil gerne blive mest brugervenlige og innovative madportal. Vi sørger for at anvende en forretningsmodel, der er baseret på markedets behov, og der også alle de kunder, der endnu ikke ved, at det er en mobil løsning, der er fremtiden, men det prøver vi at finde ud af. Og i sidste ende kun tilfredshed og loyalitet. Og med Springfield-samarbejdet omkring en mobil løsning, der fremtidssikrer e-takeaway sin position på markedet, og det er i relation til tilgængelighed, profit, også væsentligt, og ikke mindst servicekvalitet, som er et succesparameter for os på lang sigt. Og ellers, tak for jeres tid, og ses forhåbentlig på mobilen i april 2012. Tak, Thomas Ullmann. Det, der vil ske nu, det er, at vi på improviseret vis vil prøve at vise det produkt, som der er ved at blive udarbejdet til Thomas Ullmann. Der var lidt miskommunikation mellem os og Dips i dag, så vi skulle have været en video. I stedet har vi lavet det fedt bakterier med et webcam. Så jeg håber, at det her vil gå nogenlunde. Men der er lige over, hvis Det er ikke større. det bliver ikke større. Ja. Det er ikke godt. Jeg kan godt se, at det ligger helt også tilbage godt. Det her, det er vores Android-telefon. Vi vil implementere e-takeaways løsning. Wow. Vi vil implementere den både til iOS og Android. Det var det her med, at det var det mest udbredte smartphone-platform i Danmark. Det her, det er e-takeaway. Så ja. Det vi har valgt at fokusere på, det er at gøre det nemt for forbrugeren at få sin mad. Og det ligger meget op og ned af det her med et par klik, og så har du din mad. Derfor udover at man kan gå ind og kigge på alle de restauranter, det er 150 stykker, som der er tilgængelige i e-takeaways videre, browse igennem alle deres menuer osv. Så kan man gøre det offline. Det betyder, at der kun er krav om at være online i det øjeblik, at man kommer til betalingsvinduet. Det synes vi er rigtig smart. Det vi også har gjort noget ud af, det er, at hver gang man har lavet køb, så vil systemet registrere det. Det betyder, at hvis man er et firma eller en person, der bare er svært glad for burger, så vil den huske det til næste gang, sådan at den kan gå ind og se ens favoritordre, og man via 2-3 klik kan bestille en til yndlingsret. Det jeg viser nu, det er simpelthen processen i at bestille noget mad via udvalget af restauranter. Det skal så lige siges, at udvalget af restauranter er begrænset lige nu, fordi det her er en prototype. Men processen, det var så lige det.
Processen med at se et kort og kigge på restauranter nede hernede, det er måske noget, man har set fra andre apps. Det, der vil ske her, det er, at den udover at kigge på det, der er udvalgt, der er i nærheden af dig, og at man samtidig via de ikoner, vi har valgt at bruge her, vil se, hvilken type mad det er, der er nede hernede. Så der vil være en intelligent sortering i henhold til, hvilke restauranter du typisk bestiller mest fra. Er den ikke så meget til kortvisning, så kan man gå hen og få en listevisning i stedet. Vi kender de fleste af os fra diverse apps. Nu nævnte Thomas og Ulrik jo, at folk er svært glade for sushi, så lad os forsøge at stikke til sushi. Det er nye handel. Der er bredt udvalg af mad. Der på toppen, der kan man se, at udover sushi, så kan man faktisk også her købe sandwich og drikkevarer. Man kan se, hvilken smiley den har. Man kan se, hvilke bonus man får ved at bestille mad herfra en hvilken takeaway. Når man finder den ret, man gerne vil have, ja, jeg er glad for mandemad, det tager jeg. Så kan jeg gå ned og se, at udover at man kan få noget mandemad her, så er der også lidt tilvalg her. Så jeg vælger mig en ret, så jeg gør det, jeg gerne tilføjer til kurven. Jeg er mere sulten, så jeg skal også lige have en enger. Og så går jeg ind i en kurve. Jeg kan nu se listen over ting, jeg gerne vil bestille. Jeg vil gerne have mere af dem der, så jeg trykker lige en til. Og så bestiller jeg. Det, der sker nu, det er, at jeg er logget på, og derfor indlæst med det samme, min personlige adresse og levering. Så kan jeg gå ind og sige, jamen altså, hvis ikke det her er reguleret til, så er jeg en ny adresse. Jeg vælger en ny by. Okay, der er et tilfælde her, så jeg vælger bare det, vi står på. Man kan vælge at betale kontant. Man kan vælge, hvis man selv henter. Der er også et bonusfondsystem, hvilket takeaway, som man kan vælge. Jeg vælger bare et kreditkort. Det er jo det, vi er for at snakke. Så er der også noget med leveringsdatoer. Skal jeg ikke have den leveret i dag, så kan jeg vælge en dag i fremtiden. Det er jo meget smart, hvis man netop er et firma, og man har en udlænger. Men lige nu vil jeg bare gerne videre. Og jeg skal lige huske at acceptere handelsbetingelser. Det er det, så glad for. Og så kommer der jo så som bekræftelsesside her, som bogen har nævnt, der er meget vigtigt. Der er lovmæssige krav, som altså opsummerer, hvad der er købt, hvor det bliver leveret osv. Der er ikke så godt, at bogen har nævnt nogle ting, som vi ikke har med her, så det skal vi lige arbejde med. Det, der sker, det er, at nu vil vi så gerne til betaling. Så nu hopper vi til betalingsmøde, som vi har inkorporeret i forbindelse med nogle moduler, som der bliver udbyttet af DIPS. Som jeg kort nævnte tidligere, så er de ekstremt nemme at inkorporere, og enhver udvikler, som har en smule erfaring omkring, vil kunne inkorporere det ganske få timer. Det vi har valgt at gøre her, det er faktisk at beholde DIPS' look i form af, at jamen, når folk ser DIPS-logoet, så tænker de sikkert. Og derfor vælger vi at være med ud af customize noget i første omgang. Det kan komme ind senere, hvis man har behov for det. Det er en relativt lav omkostning, og altså de får noget udvikling. Men det, der sker nu, det er, at jeg indtaster lige mit kort, og så er I jo selvfølgelig velkommen til at ud og give fra fri omgang øl og så videre. Lagt med det. Donuts. Kan jeg se på udformningen af det her nummer, at det nok ikke er klart. Det er et testkortnummer, som der bliver udløbet. Jeg har nu indtastet alle mine oplysninger. Som Bo han snakkede om, så er der med det her betalingssystem også mulighed for, at man kan bruge de her tickets, som gør, at den husker kortet til næste gang. Det er jo ekstremt smart, fordi så må vi øge det her med at øve sin favoritordre, som den husker for sidste gang, bliver ganske få. Det er implementeret med den her løsning, og i forbindelse med, at det er netop via det her modul, at det er muligt at gøre sådan. Jeg trykker køb nu, og så kan jeg tro, at der er flere penge. Betalingen bliver hurtigt gennemført, når de er på wifi. Men det er altså så nemt, det er at gennemføre en proces, betalt på den her. Det her bliver så ydermere gjort endnu hurtigere i forbindelse med det her, jeg snakker om her, med favoritter og så videre. Men det her, det er simpelthen den korte proces, man kan igennem.
og så er maden sådan blot. Det vi vil inkorporere den her app, det er så også, at man får push-beskeder efterhånden, som maden der nærmer sig ens adresse, så man hele tiden opdateret. Det var egentlig, hvad vi havde at præsentere i den her utrolig høje oplysningsskab. Jeg håber, at I trods alt fik noget af det alligevel. Faktisk så slutter den her præsentation mere eller mindre, hvad vi havde at præsentere. Det betyder, at nu lige vil tænde lyden. Og så vil jeg selvfølgelig opfordre jer alle sammen til at stille de spørgsmål, som I eventuelt har samlet op gennem de forskellige præsentationer, der har været. Altså det kan være til alle tre parter, som er her lige nu. Hvis I har et konkret projekt, I gerne vil tale om, eller bare gerne vil have noget FaceTime, så bliver de her også lidt efter til stoppen. Og så er I bare velkommen til at komme hen, og ja, hvis det bliver til kort, eller også kan vi bare sætte samtalen med. Så det var alt for os, men spørgsmålet er jo mere end det. Er der nogen, der har noget? Ja? Ja, nu hørte vi fra begge to noget om NFC, og at det er på vejen, og også at der er nogle begrænsninger osv. Men vi hørte meget om på den ene side, at virksomhederne er ved at implementere det, og at der er det her Secure NFC, som skal op og køre. Men hvad med den anden side? Hvad med forbrugersiden? Altså, det er vel den sidste rig, der skal på plads. Hvornår tror I, at den er på plads, at telefonparken ligesom er opdateret nok til, at alle eller et stort flertal har NFC? Ja, det er jo faktisk rigtig spændende punkt at komme ind på der, fordi at, altså for det første, vi havde kigget lidt forkert i kalenderen i dag, så vi havde håbet lidt, at iPad 3 var udkommet, mens vi stod og præsenterede det her, og at vi kunne stå her i slutningen af præsentationen og fortælle jer, at de nu har NFC. iOS har jo ikke NFC lige nu. De moderne Android har, det er super fedt, men implementationen af de aller nyeste Androids i Danmark er ikke særlig godt. Det betyder, at mens jeg står og siger, at NFC er på vej, og der så samtidig bliver sagt, at der ikke er nogen helt standardisering af security-delen af den, så er der faktisk en implementation af den på det danske marked. Så det kommer, men både på hardwarefronten, i form af de her telefoner, er der mangel lige nu, og der er også problemer med standardisering af den her secure-front. Jeg sagde jo for eksempel, at Walmart er ved at indføre deres. Det der var, at de var ved at indgå et samarbejde med Google. De var ved at indgå et samarbejde med Google Wallet, og den her meget, meget sexede betalingsstander, jeg viste jer et billede af. Det blev sjovt ikke til noget. Jeg ved ikke, om det var det flotte design eller hvad det var, men Walmart har simpelthen besluttet sig for, at nu vil de simpelthen lave deres egen NFC-tag. Amazon er ude og tænke nogle af de samme tanker. Og altså alt i alt, så er der jo en masse store player, som gerne vil have en bid af den her kage. Så bare det der med at blive enige om en standard for det første, det vil være noget værd at gøre. Og så er der også fragmentationen, som man kalder det, når der er forskelligheder i hardware på alle de forskellige telefoner. Der sker der for eksempel, hvis Apple, som jo er kendt for at tage sig en mening og sige, det her gider det ikke. Black. Hvis de bare lige pludselig siger, at vi gider ikke til. Hvad sker der? Så det, jeg må svare på de spørgsmål ved at give dig endnu flere spekulationer. Det er simpelthen umuligt at svare på lige nu, fordi der sker så meget rundt om i verden, og der er så mange, der gerne vil have en gider den kage. Ja. Andre spørgsmål? Så er der ikke noget tilføje? Nej. Jamen, endnu en gang tak til Dips, fordi at vi lov at låne de her fantastiske lokaler. Det var en fornøjelse. Tak for noget for ikke også. Tak for præsentationen af